Er det her en scary lyd, eller er det her en scary lyd? Jesus Christ, I'm getting the fuck out of here. Okay, bicycling, first person. Let's do this. Forever alone style. I kan ikke se en skid. Fuck my life. I'm getting ripped. Hvis den her den er uploadet til Facebook, så tror jeg ikke, at jeg er blevet taget og voldtaget af en bjørn. Hvis den her den ikke er blevet uploadet, så vi ikke kunne se den, og så vi ikke vide det. Hvorfor sidder jeg og snakker til mig selv på min cykel? Kan I se noget? Eller I? Når jeg siger I, mener mig, der sidder og kigger den igennem 100 gange, fordi jeg elsker at lytte til mig selv. Og måske en anden. Og den anden, der sidder og lytter til den her video, skriver ned i kommentarerne: Hey Anders, du er ikke den eneste, der ser den. Det er okay, høre mig. I, oh my fucking god, nu sagde I igen. Der er nogen derovre. Holy shit, der er nogen. Jo! Okay. Det er jo meget... Oh, fuck, vandpyt. Ew. Oh shit, det blæser. Holy shit, det blæser. Alright, bicycling first person. Oh my god, it is so dark. Give me a second eye. I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses. Skin above the scar and flowers. Oh my god, this is so Forever Alone style. Can't even believe it. Okay, let's see. And he drives to the left. Alright, he survived. Ew. En rotte. Det var ikke en rotte. Det var en blomst. Huh. Føj for satan. Hørte I den kat? Holy shit, det var scary. Det var en kat. Oh, fuck. Fuck, jeg fik et chok. Holy shit. Jeg var kraftet med, det var ikke var en af mine katte. Okay. Det kommer til at lyde utroligt tøset. Og utroligt meget underligt. Holy fuck, det var scary. Kunne I høre den kat? Ej, det er ikke engang for sjovt. Jeg lyder som den sygeste nød lige nu. What the fuck was that about? Oh my god, det er scary. Fuck, jeg håber ikke, der er en anden, der skal bruge min cykel, for det her sæde, det skulle blive lidt vådt. Nu kan jeg bogstaveligt talt ikke se noget andet i min cykellygte. Holy shit, den der kat. Hørte I det? Ligesom i tegnefilmene, når de bliver ramt af en guitar eller sådan noget. Jeg begynder at uploade det der til Facebook, fordi jeg er et nederen menneske. Hej hej.